for må jeg aldrig være med, når der sker noget. Hold op, Svend. Hvad gjorde det? Det kan være farligt. De kommer herhen. Sådan nu. Hvad laver jeg om aftenen? Ikke noget særligt. Alt muligt. Kan du huske, hvordan du gjorde? Det ved jeg ikke. Hey, hvad er det for kæm? Det er en af vores. Vi når det aldrig. Det skal vi. Den er galt, den her. Nu lad os tjekke det. Hvor fanden sad den? For helvede. De er her. Sluk lyset. Miraklet i Valby. Tag med på rejsen.